Hvad så der, YouTube? Kalubalo her. Jeg har lige startet en ny verden. Og lille lag fra starten. Og som I kan se, er jeg starter op i 3. Det er så godt. Det er noget lort. Og hvis jeg gør noget clean, så er det fordi jeg sætter ikke ud til sådan slut. Men jeg tænker mig at starte min egen lille let's play her. Det bliver så fedt. Jeg tror bare, det bliver sådan en hyggelig let's play. Det kan jeg mærke. Men i dag skal vi jo... Men jeg har tænkt mig at tale lidt om min kanal. Nu er det lidt for højt, ikke? Sådan der. Det var fordi, at jeg tænkte, at der ikke har været nogen video ud. Altså, ja, der er kommet en lille video ud, men det er en gamer-video. Men nu ligger en gamer-video, en dejlig lille gamer-video. Ja. Men, hvis der er nogen, der spørger, hvem er en YouTube-fans? Jeg kan ikke lige så meget Gex mere, som jeg kunne engang. Jeg kan bedst lide Benny One. Jeg synes Gex Gaming, han er sjovest, når han er med i sådan nogle videoer, hvor han er sammen med Benny One. Altså hvor han snakker med ham. Og sammen med ham der, Peter, som der siger, jeg er ikke Peter. Det er de videoer, jeg bedst kan lide, fordi at der er Gex meget mere sjovt, fordi at man ser hans skin, når det han taler sjovt, så kan man bare se de der øjne. Men ja, det her skin, det er helt nyt. Hvis der er nogen, der har set på en gammel kanal, Karl Jørne, så har jeg startet en ny, der også hedder. Og den kommer til at sidde lidt dårligt. Og den hedder jo også Karl Jørne. Så min gamle kanal. Men den hedder også Karl Jørne, fordi at jeg tænkte på, det kunne være meget hyggeligt. Fordi at så åbner en lidt ny og forbedret. Og sådan, ja. Og vi skal også have en sjov. Kom jeg til at tænke på, giv mig det start. Og altså, og så har jeg bare tænkt, altså at starte den her nye kanal. Og jeg synes simpelthen, den var så god. Jeg synes simpelthen, den er blevet så dejlig, den her kanal. Det er helt vildt. Jeg tænker, jeg kan allerede høre lave. Det må være normalt. Men det er bare en flagmus, der lige sådan hoppede ned i lavaen. Nå, men jo. Ja, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige, men nu siger jeg bare, jeg har startet en ny kanal. Jeg har startet en ny kanal, fordi jeg tænkte, det kunne være fedt. Fordi jeg troede, det kunne være fedt. Ja, jeg synes også, det kunne være fedt. Det er også fedt. Så er det svært. Sortere det fra sådan der. 1, 2, 3, sådan der. 1, 2, 3, 1, sådan der. Perfekt. Okay. Så må vi bare se at komme i gang med en ordentlig omgang Minecraft. Så er nogen af jer, der tænker, vi kender det fra den gamle kanal. Det gør jeg sikkert også. I tager ikke fejl. Det gør jeg faktisk ikke. Fordi jeg havde også en gammel kanal. Nå. Men videre til svensk. Vi skal bare lige ud af min. Og vi skal lige få noget kul. Nu er i hvert fald lidt lave. Vi skal lige finde noget kul, og så er der noget sand. Vi er heldige. Lækker. Stop, der smager lækker. Jeg har mit... jeg sidder lidt dårligt her. Jeg sidder bare med en sofa op. Så. Mit netværk har været lidt dårligt her for tiden. Og det har min computer åbenbart også. Sjovt nok. Men den kører fint nok.
kører også godt, når jeg optager fraps, så plejer jeg når jeg optager fraps. Jeg står hvad mener, den går i læk. Swamps. I like swamps. Oh, I like iron too. Ja, og jeg har lige hygget mig over på noget, der kaldes gården. Og jeg går på Skovvangsskolen. Ja. Der er sikkert nogle af mine venner, hvis de sidder og ser på min kanal. Jeg tænker sikkert, Karl, for helvede. Det er sgu da pragtfuldt. Det er sgu da pragtfuldt, at nævne vores skole. Skal du også reklamere? Ja, jeg kan også reklamere. Men jeg vil ikke tale for meget, for det skal i hvert fald synes jeg er lidt belastende. Jeg vil kun tale om de ting, der er vigtige, og sådan. Ja. Men der var en grund til, det var, at jeg startede med at blive YouTuber. Jeg vil gerne lave det, fordi jeg synes, det kunne være hyggeligt at lige have noget at give sig til, hvis man keder sig, eller sådan noget. Så kan man sætte sig til og lave noget YouTube. Ikke fordi, at jeg keder mig, men fordi jeg ved, at jeg skal passe min YouTube-kanal. Hvorfor fanden lægger jeg at stoppe så? Så der. Så jeg ved, at jeg skal passe min kanal, ellers så går den helt kaputski. Og det går bare slet ikke. Så lige se. Der skete. Der er kul. Og men jeg har nogle planer om, hvad vi skal lave. Vi skal lave sådan et kæmpe stort hus. Jeg har planer om, at det skal være et hus med flere etager, og jeg er faktisk ret med, at det både skal være stor kælder og slot på den. Så jeg beklager mig, hvis I skal høre den der klikken. Det er også lidt irriterende. Jeg tror lige, jeg ligger noget over. Sådan der. Nu kan jeg næsten ikke høre det, fordi jeg taler. Men hvis det ringer, skal jeg godt høre det. Jeg skal lige lade være med at lægge tæppet over for resten, fordi så skal jeg ikke høre, når den ringer. Det kører slet ikke. Men jeg kan godt lide at være YouTuber, og det er skønt, og det er dejligt. Hvis I gider give mig nogle abonnenter, så vil jeg også blive glad, så yes, jeg siger videre. Det var en lille sølv med det her. Shit, man. Jeg troede, det var et eller andet nyt monster, lige da der gik i lag, så Men jeg har spillet Minecraft lige siden man var inde i en glaskuppel, lige siden man boede inde i en glaskuppel. Altså lige siden Minecraft var sådan, at der var landskab udenfor, men man var inde i en glaskuppel. Og det synes jeg ikke var så færdigt. Fordi jeg kan godt lide, at det er sådan en stor verden, man er inde i nu. Det er meget lækkert, at man er inde i sådan en stor verden. Men så skal du ikke hele tiden tænke på, og der er ikke nok mad til at leve i, og der er ingen grotter og sådan noget. Der er ingen grotter for helvede. Det er der ikke. Det kan godt være. Jeg tænker, jeg slet ikke det af jern, fordi vi har jo faktisk ret meget jern, så det er en god start. Så jeg får regnet med, at vi skal nå bygget lidt af vores hus, eller finde. Nej, nu tænker jeg for stort. Fy for pokker. Jeg skal også snart have en ny computer, når fanden ringe nu. Men altså, det der med, at jeg har planer om, at vi skal finde det der sted, hvor vi skal bygge vores hus. Vi skal nå det. Så nu håber jeg, vi kan nå det. Jeg er klar, hvis der er den der bacon, men det er fordi min headset er lidt for højt. Eller hvad det nu er. Det var sådan aktiv lyd. Det beklager, men det er fordi, at mit headset det er højt. Og hvis jeg skruer ned på high, eller på jeg skal se, hvad det hedder. Du kan ikke fandme ikke huske det. Hvor er det? Hvis jeg skruer det ned på low, så er min lyd ret højt. Nødt til at snakke højt. Og det vil jeg helst ikke, fordi at jeg er ved at blive sådan lidt småforkølet, hvis I kan høre det. Og det er nok derfor, at jeg
ikke gider råbe så højt, fordi så får jeg bare sådan bare med at få ondt i halsen, og så kan jeg ikke lave YouTube-videoer og så. Det hele bare slet ikke som det skulle. Nu tror jeg bare gerne, jeg er op. Det graver her. Det skulle bare... Nej, det går ikke. Når du spørger, om jeg er god til Minecraft, så vil jeg ikke sige ja, men jeg vil sige, at jeg er fint nok. Jeg er vel ikke bedre end Benny One eller Geeks, for de kan finde ud af med alt det. De kan vel finde ud af med alt det redstone. Nej. De kan finde ud af alt det der, jeg synes, jeg overhovedet har monster til. Jeg venter lige til forbyde hus. Jeg er ikke så god til det med monster, men det kan Geeks finde ud af, og Benny One. Det kan jeg bare ikke. Fordi altså, jeg bare... Det er bare nederen at være øvagtig. Jeg tænker på, at vores jungletræde her, det skal være vores materialetræ. Så derfor håber vi os lige noget. Ja, det kommer til at tage lidt tid. Vi fik det hugget lidt op. Jeg er ret sikker på, at det bliver en god episode. Og jeg er ret sikker på, at det skal nå op til mange episoder. Altså det skal nå op til de episoder, vi når. Nej, ved du hvad, det kan jeg faktisk ikke sige. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Så. Også får derovre, det der bare luksus. Og der kommer også ticket. Det bliver bare dejligt. Ikke? Fordi ticket, det er altså også fedt. Men jeg kan ikke finde ud af alt det der... undskyld, jeg var helt sådan. Det er fordi, at det var til at lige skulle. Det går det men så sådan. Men det er fordi, at jeg... altså, jeg er ikke så god til det der... halløj, det der med at bygge maskiner og sådan noget. Det ved jeg ikke. Jeg bruger bare ticket som en Minecraft opgradering. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg bruger den bare som en lille update. Så kan man sige sådan med marble. Det kan jeg godt lide. Så kan jeg også godt lide rubin. Og så miner alle de ting. Og så forsøger jeg at lave strøm og sådan noget. Jeg prøver at lave strøm til maskiner. Ja. Og så, ja. Det er godt sådan, jeg gør. Måske ikke tro, at jeg taber, men jeg ikke noget ticket. Fordi at ticket, jeg har ikke spillet det så meget. Og jeg har kun fundet en vulkan i hele mit ticket-liv. Så. Og hvis I vil høre historien bag mit skin, så hele meningen med mit skin er faktisk, at det mener, at det skal være en trold. Altså ikke sådan en styk lugtende trold, men sådan en trold, der er sådan en trold, der bare... Jamen, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men det er en trold, der bare sådan... Der lever blandt... Der er kommet blandt mennesker. Det startede med, at han var lille, og lå og sutte på en sut, og stod og tissede sin blik. Hans landsby blev brændt ned. Masser af huse forsvandt. Det var dunkelt og mørk nat. Og så fandt menneskene ham, og så tog de sig til ham. Og fordi at det blev brændt på grund af en lille tændstik, der var der top. Inde i et træhus. Og så tog de menneskene til ham her til sig. Ham her. Og så begyndte han at blive sådan en cool boy, ligesom alle os andre. Det er ikke bare en god historie. Eller en lille fejl. Nå. Det var en lille stumpe. Men så blev det sådan en lille bitte mand, der godt kan lide at bygge huse.
Han prøver at bygge sin hus om, og prøver at bygge sin landsby. Men det går bare aldrig, fordi han kan ikke finde nogen kone, der er forelsket i ham, fordi han er simpelthen for grim. Det er også derfor, han har lidt specielt om. Altså på min gamle kanal, der havde jeg et creeper-skin, jeg selv har lavet. Jeg er ikke vild med creeper mere. Nu er jeg mest vild med den her type mennesker. Jeg kan også godt lide creeper, fordi hvis jeg lagt mærke på hans ryg, så har han sådan et her. Han går sådan og hører sådan lidt Minecraft-musik. Det er nu derfor, der er sådan noget Minecraft-musik. Kommer til at ødelægge sit headset, så han ikke kan høre noget mere. Bare med at lige skal nå op og få 64 træer, og så planter vi dem, og så får nye træer, og så kan vi få flere saplings af det træ. Og så sådan fortsætter. Altså, jeg kan se, at den episode er færdig. Der er sådan kun 3 minutter til sådan cirka. Når klokken ringer, så er jeg lige tid til at sige farvel, og tak for i dag. Det er sådan, det ender. Og det kan jeg godt lide. Det bliver en skøn ting, så. Hvor meget har vi? 55. Jeg håber, jeg lige kan nå at skaffe noget træ på den tid. Men vi nåede så ikke at finde vores hus. Eller der, hvor vores hus skal ligge. Så det var noget øv. Fordi vi skal nemlig også få noget mere træ. Jeg har kun 4 stacks. 3 stacks materiale 3. Jeg tror lige, jeg kan nå at hugge noget kul. Jeg kan også nå lige. Jeg tror også, jeg laver en seng. Lige så sove. Når det så er morgen, så slutter jeg af. Og sov. Sådan der. Godmorgen. Nå. Ja, tiden er ikke over endnu. Han har kun 20 minutter til at leve i, så det hjælper ham at finde så mange ressourcer som muligt. Men jeg kan godt lide mit egen skin, fordi at jeg har brugt noget tid på at lave det. Og jeg kan godt se, ja, der sidder så med, at der er nogle fejl i, og det er fordi, at det er et hjemmelavet skin. Hvor der er sikkert folk, der tænker, jeg har set masser af kort med det, jeg tror, det er dem, der lader det i stedet for dig. Men det er mig. I kan sige, hvad I vil. I kan tro, hvad I vil. I kan alt muligt, hvad I vil. I kan bare ikke tage det frem, at jeg ved, det er mig, der har lavet det. Tænk over det. Så vil jeg også lave noget med over sådan. Ja, så er det tid til at slutte af. Jeg kan lige drikke den sidste kro. Så siger jeg, Carlo Barlo skrider. Eller, jeg skrider. Jeg er Carlo Barlo. Så, hej. Hej. Haha.